Hvis jeg skulle give andre på SU et godt råd til at administrere den her SU, så ville det nok være at prioritere. Der er rigtig mange fristelser i forhold til at ville gå på café, eller købe noget lækkert tøj, eller spise rigtig lækkert derhjemme. Og der tror jeg, at jeg har sådan lavet en prioritering af, at nogle gange kan man godt spare på mad, hvis man nu vil købe noget lækkert tøj, og andre gange er det omvendt, man lige prioriterer. Så det handler måske om at finde ud af, hvor mange penge har jeg at gøre godt med, og så danne sig et overblik over, hvad man så kan prioritere for de penge.